Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag skal vi ud og købe noget krudt. I dag skal vi ud og købe noget krudt i Haraldskrald. Tænker vi også kan se på videointroen. Og hvis ikke der er nogen, der ved, hvad Haraldskrald er, så er det som regel Harald Nyborg. Og så skal vi en tur i Meny bagefter. Så jeg tænker, vi ses derhenne. Så er jeg lige kommet ud fra Haraldskrald, og jeg har lige taget min bluse af og min hårstik ud. Så tænker jeg, at vi ses over i Meny, eller ses, når jeg er kommet ud fra Meny. Og så tænker jeg, at når vi kommer hjem, at så kan jeg lige vise, hvad for noget krudt jeg fik, og jeg fik også en nytårshat og et eller andet, sådan noget glitter til håret og sådan knækløs. Men det tænker jeg viser, når vi kommer hjem. Ses i Meny. Så er jeg lige kommet ud fra Meny. Ja. Jeg kommer til at lave et haul, når jeg kommer hjem. Så er vi kommet her hjem igen, og vi har været en smut i Meny, en smut i Harald Nyborg og et smut ved siden af Harald Nyborg og købe krudt. Så nu tænker jeg lige, at jeg vil vise det krudt, jeg har købt. Eller sådan fået. Okay, vi kan starte med Harald Nyborg. Der fik jeg de her, og jeg fik de her briller. Og så fik jeg sådan noget her glitter til håret. Jeg kan lige... Altså, så fik jeg sådan en nytårshat. Men jeg tænker, jeg skal have løst hår. Så nu kigger jeg bare lige, hvordan det vil se ud. Og det er sådan her politi-hat. Så... Den ser så sådan her ud. Den er lidt stor. Sådan. Men ja, den er sådan en lille smule stor. Men det går der, tror jeg. Det mærkes sådan. Sådan der. Det var de ting, jeg fik af Haraldskrald. Så de ting, vi købte af krudt, det er denne her, hvor at den sådan, hvad hedder det nu? Den laver sådan en rød cirkel inde i midten, og så spreder den guld ud om. Det gør den 5 gange. Så der er de her stjernekaster, og så er der, hvad var det nu, det her var? Der. Jeg kan ikke rigtig huske, hvad det her var, så jeg kigger lige. No! Okay. Her. Der er nogle små heksehyl, så er der sådan nogle store heksehyl, tror jeg. Ja, det var dem. Sådan der, og så har vi købt 10 af dem her. Det er sådan lidt ligesom raketter. De skyder bare sådan 5 gange op. Nej, jeg tror det var 10 gange op. Ja. Sådan, det er på en måde raketter, sagde han. Og så skyder de sådan op. Men jeg tror, jeg vil tage og slutte videoen af her. Vi ses i næste video.